Det har jeg ikke. Det har jeg aldrig forstået, hvorfor han er det. Jeg skal måske prøve at bruge en pil. Sådan. Så er det så meget damage. Sådan damage. I en 2, og så har jeg ikke opgraderet i det, så er det lige så godt til level 1. Lol. Hey. Det kunne sjovt at bare sætte Archer så bare fuldt ud. Full upgraded. Det er ret fedt. Archer type med full upgrade. Måske skal man køre med Archer. Jeg vil køre den ikke. Men ham kører jeg jo... hvad det hedder? Det er tank damage typen. Det her, det er XP boss, mand. Du får bare lov til at slå den. Ligger, bomber, ligger. Bare sådan ikke kan lidt ud, altså bare sådan, så jeg kan få lidt XP. Hvorfor er jeg ikke spørge den der? Mega forskellig. Ja, vent lige, vent lige. Jeg kommer lige om lidt. Åh, nu bare vent. Det er bare min mor, som siger, at jeg skal spise nu, men... Jeg venter lige. Det skal jeg for jer. For jeres skyld, dreng, så venter jeg. Det skal jeg nok. Det skal også lige level 4, ikke? Er I med på det? Kom med level 4. Eller 5. Eller ikke, ja. To level mere. Jeg vil bare sige. Jeg fornøver dig. Og jeg vil lige meddele, at jeg vil nok starte med at tage isen op til den bedre. Og han er nok sværere at spille end Lightning, men det gode er ved at spille is, at du får en rigtig god mand, når du klarer det. Og den mand vil jeg også meget gerne have, men det fik jeg så ikke. Men Panda med det. Det er også gerne helt den af. Det er ikke noget problem. Lol, det er sovemagi. Nå, man skal drikke en søvn. Jeg er sådan lidt nede, når jeg spiller Castle Crashers så meget, men jeg har alle de der gode ro. Men jeg er ikke alle de gode med. Det har jeg virkelig ikke. Det er noget, jeg bare ikke har noget af. Det kan jeg også sige. Men Victor, han spiller jo også Castle Crashers. Computeren, men han er meget bedre på PlayStation, det er helt klart. Der er Rachel, han helt vildt, det er sådan. Det kan finde ud af. Det er ikke noget. Det er ikke noget. Der er en virkelig god. Så nu er vi nået til bossen. Ja. Bossen. Ja. Og det er bare ikke bossen, skal vi meddele. Og det der, det er bossen. Det skal vi meddele. Jeg tror sikkert alle sammen, at han bare har givet meget liv, og han er uafvindelig, men... Faktisk kan den lille skelet godt vinde over en sådan en stor boss. Hans evner. Slå den der ned. Skyde pigene ud af hans skjold. Slå den. Drikke en mixtur. Go rage. Ja, og så der går Ilium. Der så jeg lige den. Og så slå den med den der. Og det er bare kønligt. Og så kan han også den der evne af de der. Det er kønligt. Fuck it.
Ja, jeg tror, jeg skal bruge min hero på den. Ah, goddammit. Ja, jeg bruger min hero på. Jeg bruger min hero på. Okay, prøv at se. 900 dps, og så kan man kiste den. Og så kan man være så okay. Og der kommer ikke en stor edderkop ud af kisten. Noget tænkelse. Kun hvis det er en meget fake bug. Som det muligvis ikke er. Og en pick-up der. Okay, så skal man bare... Tralalalala. Million stats, kills. Gold er det ikke deaths, selvom det ligner mig deaths. G. XP. Og smuk. G. Tak for spillet. Jeg viser lige, hvordan jeg skal nævne. Jeg prøver det. Speed Archery. Lupus. Ja. Gennus. Da. Vi ses, og velkommen til den. Og glæder jeg til næste part. Hvor vi skal op til Forest and Trains. Vi ses. Jeg håber, det var godt. Gå lige ud af videoen, fordi